Hej og velkommen til Godmorgennyhederne her nu i dag. Her er jeg svært, Tim Vilsø, også kendt som Jakkes Idiot. I dag så skal vi snakke om klimaforandringer, og i dag så er det solskin, der er skyer på himlen, men klimaforandringer. Det er sådan, at du kører meget bil, du bliver meget fly og sådan noget. Så er det faktisk dårligt for naturen, så det er dårligt, så det er hvad man gør. Så hvad med det? Men det var alt for Godmorgennyhederne her nu i dag. Jeg er svært, Tim Vilsø, og jeg skal kendt som Jakkes Idiot. Men jeg har også en gæst med, og det er Esther Jacobsen, kan man også sige. Hej. Det var godt nok meget, meget intenst. Men vi ses. Kamera! Okay. Hej og velkommen til Godmorgennyhederne. Hej og velkommen til Godmorgennyhederne her nu i dag. Hej og velkommen til Godmorgennyhederne her nu i dag. Jeg er svært, Tim. Jeg dækker bare min Jeg mund. kan se den læbe der bag. Jeg dækker bare min mund til. Ja. Hej og velkommen til Godmorgennyhederne her nu. Hej og velkommen til Godmorgennyhederne her nu i dag. Jeg er svært.